På fitnesslinjen der laver vi alt fra træning til at lave kostplaner og træningsprogrammer. Vi træner med vores træner, som jeg også synes er ret fedt. Og ellers så er det bare skide hyggeligt at træne sammen med gutterne. Vi laver rigtig meget styrketræning, og vi får lov til at lave vores egne programmer. Og vi får lov til at udfordre os selv med alle mulige nye øvelser. Altså hver træning, der laver vi noget nyt, og det kan jeg rigtig godt lide. Så er der varieret lidt mellem at have teori og træning, og det synes jeg også er fedt, men jeg kan skide godt bare lige hele faget. Jeg er igennem et kæmpe genoptræningsforløb, som jeg tænkte, at fitnessen den er lige noget for mig. Og det var det så også, tydeligvis. Altså jeg fik at vide, at jeg ikke kunne springe igen, og nu er jeg allerede i gang med at springe, som jeg gjorde før nærmest, og det synes jeg bare er enormt fedt. Vi får en fitnessinstruktøruddannelse, som jeg også synes er et kæmpe plus. Man bliver bare skide klog på området, og man kan også godt komme her, selvom man ikke har dyrket fitness før. Der er rigtig meget opbakning og fællesskab i det her. Jamen, vi har det skide hyggeligt sammen. Det synes jeg er så fedt, at vi ikke er så mange. Man kender alle skide godt, og man får sådan et specielt bånd.